Nu! Er vi i gang? Ja. Altså, drenge og piger, jeg kommer her og skal fortælle lidt om Jelling og Jellingsten og sådan noget der. Altså, det er sådan, de behøver ikke at betale flere tusind kroner for at tage til Egypten, eller tage hvorhen i verden for at se et af de store vidunder. I kan blot tage ned omkring Vejle. Så der ligger nemlig byen Jellinge, og der kan I se Jellingstenen. Jellingstenene, det er virkelig fantastiske sten. De er store og de er små. Der er 2, ja. 1, 2. Det er sådan, at de virkelig beskriver Danmarks historie. Det er sådan, at den store sten dernede, det man overordnet kan tyde derfra, det er, at Harald Blåtand, han gjorde danerne kristne. Den store sten, den blev rejst af Harald Blåtand. Harald Blåtand havde så en far, sjovt nok, der hed Kongen Gamle. Han var gift med en kvinde, der hed Thyra. Han oprejste til så den lille sten, der står ved siden af nu. Det er sådan, at den lille sten, det er i virkeligheden en kærlighedserklæring til Thyra fra gården. Så drenge, allerede nu ikke op, så har Jellinge faktisk givet jer et fantastisk scoretrik, eller råd, eller hvad fanden I nu ellers vil kalde det. Og det er nemlig, lad være med at gå ud og købe blomster til jeres kærester eller piger, ikke godt lide, fordi de visner alligevel sådan 2 uger efter, og de koster alligevel de hvide ud af øjnene. I stedet for, så investerer i en sten, hvor I så erklærer jeres kærlighed til den rette. Prøv lige at tænke over, hvor glad man må være. Den her sten, den kan eksistere i flere tusinde år, hvorimod en buket blomster, den måske kun vil vare 2 uger. Det er bare blot en af de mange fantastiske ting, I kan få ud af Jellinge og de monumenter, der er dernede. Derudover, så er der også et museum. På det her museum, der kan I få en overfed guidetur med en guide, der virkelig er engageret i sit arbejde og virkelig har styr på det. Det at lære noget nyt, det behøver ikke at være kedeligt. Så jeg synes, I skal tage en tur ned til Jellinge og få en ordentlig guide dernede, fordi det er simpelthen så fedt. Er det virkelig så fedt dernede? Ja, det er det. Hvad laver du? Jeg vil hellere det her, end ned til Jellinge. Dag. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil hellere ned til Jellinge som det her. Fuck! Okay, må I komme her og tænde kamera? Ja, som I kan se, så er Jellinge bare stedet der. Det er fedt, mand. Det er ikke nok med, at I kan få scoretricks dernede. I kan få en overfed guidetur. I kan også få at se en smuk kirke, som virkelig er så nice. Derudover, så er det her virkelig stedet for at forstå, eller ikke, jeg ved ikke, det beskriver virkelig en beslutning, som er skyld i, hvordan Danmark ser ud i dag. Prøv at tænke, hvis det var, at Harald Blåtand han ikke gjort danerne kristne, som vi jo tror på. Hvordan vil Danmark ikke have set ud i dag? Det vil være meget anderledes, hvis der var sket noget helt andet, end bare det, at vi var blevet kristne og indført kristendommen her i Danmark. Tænk lige over det. Derudover, så er der også det, der er en nordhøj og en sydhøj. Det er sådan, at sydhøjen, det er til ære for Thyra, som jo er Harald Blåtands mor. Nordhøjen, det er i gravkammer, hvor Kongen Gamle engang lå. Og han blev begravet med en masse skatte. Og hvem ved, måske er de her skatte der stadig. Vi kan jo tage ned og kigge en tur. Jeg ved ikke. Måske.